at sker inde på banen, hvad det er, I ser. Og hver, det kan vi klage over, vi skyder i gang. Første traktor, det er traktor. Der sidder en Transmas V12 motor på 38,88 liter i slagvolumen. Oprindeligt også lavet til at køre på diesel. Svær fuelolie eller ja, spildolie kan de næsten køre på original. Her er vi bygget om til metanol. Godt med bid fra starten af, jo mere gas, Claus han giver.